Hvordan har den det? What do we do? We have to remove it from the road. Oh, okay. It's dead, right? Yeah, it's dead. It's dead. It's totally dead. Er det dead? Yeah, so we remove it from the road, so there will be Godt. nothing bad will happen. Er du helt sikker på, det er dødt? Mærk lige på den. I think it's dead. Luk dens øjne. Er du helt sikker? Ja, den er død. Ja, luk dens øjne. Er det ikke det, man gør? Jo, vi er mennesker. Jeg ved ikke lige med dyr. That was it. Chopped? Så tager du et billede af den. Eller hvad? Med mennesker. So it's shocked? Mor, nummerpladen. Ej, hvad? Ej. What? Der ligger noget derovre. Kan du ikke se det lige her? Der er jo altså. Gå vejen. Jeg gør det. Mor, kig på vejen hele tiden, før du går.